Fra en 2-1 sejr i topopgøret her, der er jo virkelig mange gode ting i dag. Hvad hæfter du dig mest ved her efter kampen? Jeg tror, jeg hæfter mig mest til den der, hvad hedder det, var den der grind, som jeg snakker meget om spillerne. Hvis folk ved ikke, hvad det betyder, så bare Google grind. Og det er bare noget, som man skal have, hvis man skal gå igen den der periode, som jeg er nu. Og du skal bare sørge for, at du kommer igennem svære perioder. Har tro på dig selv og kæmpe for hver eneste små ting i fodboldkampen. Det gør vi, det viste vi. Vi 2-3 spillere stadigvæk ind på banen, som har det rigtig ondt i kroppen. Men de kæmper bare og kriger, som jeg siger også tidligere i dag. Vi skal krige igen den der fodboldkamp, og det gør vi. Det er jeg mest tilfreds med. Men så er der selvfølgelig mange andre ting i forhold til taktik, individuelle spillere og andet. Men det her er bare så vigtigt. Nu har jeg snakket meget om det mentale spil. Det viste vi, at vi er virkelig stærk i dag. Den her kulisse, den her hjemmebane, som vi præsenterer i dag og sådan noget. Hele den her opbakning, I også kan mærke i forhold til projektet om Superliga. Det virker jo nærmest om, at vi følte, den var der. Det ved vi jo godt, den ikke er endnu. Men hvor meget betyder det for dig og for holdet? Det betyder utrolig meget. Som jeg har sagt også på hjemmebane og udebane, så kan vi mærke den der støtte. Og i dag var virkelig positiv energi op i tribunerne, og det kom ind på banen i de her svære perioder. Selvfølgelig kommer der tidspunkter i kampen, de sætter lidt pres på os, og vi står lidt for lavt ned, men så skal man bare kæmpe igennem det. Og så fik vi den der positive energi igennem alt det der, også med dommerne og de her små ting, og det giver bare utrolig meget. Men husk også, jeg har sagt det fra dag 1 næsten, vi har den bedste kulisse i det række, vi har det bedste fans, vi har den bedste rammer omkring vores hold. Det skal vi bruge til at få enten flere point end vores modstandere. Og det gør vi i dag. Det er klart. Indkampen lagde jo meget vægt på det her målsøgende, offensivt spil, omstillinger osv. Det lignede også noget, I havde snakket om. De to mål, vi scorer, og der var sådan et par optræk til mere. Den her måde at tage det med ind i kamp på, var selvfølgelig meget tilfredsstillende. Men hvordan ser I selv på det udefra? Et hold, der tager så godt imod. Står det ikke meget godt til oprykning? Jo, vi står fint. Ligesom Horsens, som har tabt en kamp ud af de sidste 13. Lige nu så er Helsingør i en virkelig dårlig periode. Det er sindssygt svært for dem. Men det, som vi så, de er stadig et godt fodboldhold. De kan godt komme tilbage og vinde 4 ud af de sidste 5 kampe. Og så det bliver bare tæt. Så har vi Hvidovre, som er bare et fænomenum. De er utrolig stærke. Det bliver tæt. Men vi har selvtillid. Vi ved godt, at vi er gode nok, og vi kommer til at fortsætte med at træne godt og har den der selvtillid, som ligger hos os. Tak. Selv tak.